Hej, det er Marianne Barsindagen. Det jeg vil vise jer i dag, det er nogle små lommebøger eller notesbøger. Der er lidt en her, hvor det er lavet med kvistkarton. En her, hvor der er lavet, hvor der er noget mønsterpapir med noget embossing på. Og den vi tager udgangspunkt i dag, det er så den her, som vi først designer i Inkscape, og derefter går over og laver eller viser, hvordan vi får samlet efter den er skåren. En lille opfordring til jer her med at huske at like og abonnere på vores kanal. Det håber vi, at I gerne vil. Men vi går over på Inkscape og får lavet en fil til det her. I vil også kunne bruge de samme mål. Hvis I har et scoreboard, så vil I også kunne bruge de samme mål, som der bliver opvist her, og så lave den på en scoreboard i stedet for. Men lad os se at komme i gang. Vi smutter på Inkscape. Det er et stykke A4, eller et A4-ark, jeg har åbnet størrelsen herinde. Og det vi starter med, det er dem, der skal danne indmaden på selve vores omslag. Så jeg trækker en kasse på 60 i bredden og 80 i højden. Det vil sige, at bredden den skulle være 60, og højden den skulle være 80. Dem skal jeg jo bruge 2 stykker af. Det vil sige, at tit og ofte så vil jeg skal bruge 4 af dem, men den kan jo bare duplikere efterfølgende. Nu skal vi først lige have lavet selve konstruktionen, så jeg duplikerer. Når jeg siger, at jeg skal bruge 4 af dem, det er for, at så vil jeg gå ind og lime dem sammen 2 og 2, hvis mit karton ikke er så kraftigt, så man ikke behøver at skulle investere i noget dyrt karton for at lave det her. Så skal vi have en, der er 80 gange 8 til at ligge som ryg imellem. Bredden skulle være 80, og højden skal være 8, og højden skal være 80. Den lægger vi så heroppe imellem. Og jeg kan se, der er snap på, og det er faktisk en god ting, der er det. Og den sætter vi jo på heroppe. Når jeg siger, at det er en god ting, så for at vi skal have lavet afstand imellem ryggen og omslaget. Så jeg laver mig en lille kasse her, som er på 2 mm i bredden. Højden det er underordnet. Jeg skal bare bruge den som en afstandsklods i princippet. Så det jeg gør her, det er, at jeg lige tager fat i den her. Og beder den om at snappe hertil. Så tager jeg fat i ryggen. Og der kan I se, der kommer jeg til at ændre lidt på højden. Så det ændrer vi til sidst. At de kommer til at ligge lige over for hinanden. Lige have den her flyttet over på den anden side først. Der. Og så må den gerne snappe. Og så har vi ikke noget at bruge den her til, så den siger vi delete. Det var kun en hjælpeforanstaltning, at vi havde den. Så kan vi prøve at lave kontrolmål på den. 80 i højden. Og den går så op og siger, at den er næsten 132. Men det er simpelthen tykkelsen på stregen, der gør, at den bliver det større. Det har ingen betydning for det, vi skal lave her. Så det lader vi den bare få lov at være. Jeg skal have lavet en kasse rundt om den her. Allerførst så går jeg lige ind og grupperer det her, så det ikke smutter nogen steder. Og så skal jeg have lavet en kasse rundt om, som er 10 mm bredere hele vejen, altså 1 cm bredere hele vejen rundt. Den kasse, den skal jo så være, når den her er 80, så skal den være 100 i højden. Og den her var 132, så vi siger, at i bredden det skal være 152 her. Så kan jeg lige prøve at markere begge dele og gå op og se heroppe
justere fordel, der går jeg ind og siger centrere og centrere. Så har vi omslaget med lige stor omkreds omkring, og den skal jo så ind og foldes ind over de her. Det jeg gerne vil, det er faktisk at lave skrå hjørner. Jeg vil lige en forstørrelse, vi vil gerne lave skrå hjørner. Der vil jeg gerne have, at den ligger jeg laver en kasse her, helt hen til kanten, som ligger og er 2 mm fra overkanten af mit omslag. Så jeg ændrer lige til 2. Det var bredden, det var højden, jeg skulle ændre på. Der. Og jeg prøver lige igen at forstørre lidt, så ved I, hvor vi er henne. Den sætter jeg på der. Så vil jeg gerne have, at der går en 45 graders vinkel fra det hjørne der og ud, så det kan komme til at støde sammen. Så jeg trækker mig lige en guideline og lægger den der. Når jeg har gjort det, så skal jeg have sat noder på, og det kan jeg jo ikke på den her endnu, før at jeg har været oppe i sti og sige objekt til sti. Nu er der så noder på, så kan jeg tilføje en node der, hvor guidelinen den skærer min omkreds. Så kan jeg slette den her. Så bliver den godt nok rund, men det ændrer vi bare på ved at klikke på linjen og gå op her og sige, at den skal være lige. Så har jeg den afstand, som jeg vil bruge de andre steder også. Så kører lige lidt ud, så vi kan få lagt den her firkant på de andre steder. Vi har jo firkanten, så kan vi lige så godt bruge den. Så lægger vi den ned i hjørnet her. Og så rykker jeg i størrelsen, det skal man ikke. Jeg skal lige sikre mig, at den er de 2 mm. Der er den nu. Og den lægger jeg så også på hjørnet. Hvis jeg skal få fat i den, uden at lave den noget, der vil dreje rundt. Den var der. Den her gang, når jeg trækker en guideline ned, så vil den jo stadigvæk ligge med de 45 grader. Men modsat af, hvad jeg gerne vil have. Så mens den er rød, så skal jeg lige have til at være rød igen. Der dobbeltklikker jeg. Og modsat vinkel på 45 grader er 135, det er 45. Så det siger jeg OK til. Så lægger den sig, så jeg kan trække den op til hjørnet. Jeg kan gå ind og sætte noder på. Der og der. Slet noden i hjørnet. Klik på stregen, som begge er markeret. Jeg kan også trække en kasse rundt om, hvis jeg hellere vil det. Og så beder jeg den om at være lige. De her guidelines, dem kan jeg jo så bruge over i den anden side også. Der skal vi også have lavet omkredsen skrå. Så dem smider vi ikke væk endnu. Vi trækker lige en guideline med hernede af, og vi trækker den her med heroppe af. Og så skal vi have fat i vores lille kasse. Nogle gange er det hurtigere at tage fat i den og trække den, og andre gange så bruger jeg det, at jeg bruger pilene. Det er meget med forskel. Altså bruger pilene på mit tastatur. Jeg skal have den her til at snappe der til hjørnet. Så skal jeg have min guideline til at ligge på spidsen. Så er der de millimeter imellem, som jeg gerne vil have. Sætter punkter på. Og jeg sætter et punkt på her.
markerer den her, siger delete, markerer stregen, som er blevet rund, sørg for, at der er markeringer på de to noder, den støder op imod stregen, og siger, at jeg gerne vil have den lige. Så skal jeg have den her med op, går lige lidt ud, så går det hurtigere. Tager den med op, og så skal den igen snap herop. Og det gør den nu. Tager fat i min guideline, som vi havde ført herover. Sætter node på der. Og der. Sletter en node. Markerer den buede linjestykke. Og laver den til lige. Det her, det var også kun en til at hjælpe os med, vi havde her. Så den går jeg også ind og siger det lige til. Den har vi ikke noget at bruge til. Sådan. Så begynder det at tage form. Det jeg så vil gøre, det er, at da vi jo har muligheden, i hvert fald på scankorten, at vi også kan tegne, så vil jeg have lagt en tegnestreg ind her. Jeg tror lige, jeg sletter min guideline, så de ikke forvirrer nogen. Delete. Og jeg skal lige have den til at ramme på rød. Og delete. Vi ved, at den her, den var 132, sådan ungefær, og den var 80. Altså 132 og 80 i højden. Jeg går ind og rammer den her. Den tager det hele med ved det, at den jo er grupperet, så den tager det hele med, når jeg rammer en af linjerne. Så sætter jeg den her ind i stedet for. Og siger herover i justere og fordel, der beder jeg den om at centrere og centrere. Den her vil jeg jo så selvfølgelig have til at ligge i et andet lag, for jeg vil have mulighed for at sætte et tegneredskab ind, så jeg kan tegne. Når jeg gerne vil tegne, så for at få dem her lagt korrekt. Det giver altså god mening at have dem der og støtte sig til. Altså sådan en tegnelinje at støtte sig til. Så vi kan lige så godt allerede nu erkende, at vi kommer til at arbejde i lag. Hvis vi siger, det er lag 1, lag 2 og lag 3, for vi er ikke sikre, at vi skærer det hele på én gang. Og så kommer vi til at mangle pynten også. Så i første omgang, der siger vi lige, at vi skal have 4 lag. Så vi tilføjer lag 2, tilføjer lag 3 og tilføjer lag 4. Ved det jeg gør, det har jeg jo mulighed for at slette og flytte rundt på dem enkeltvis. Den eneste vi ikke skal flytte rundt på, det er jo den her, hvor vi skal tegne, fordi der skal vi jo efterfølgende have den til at skære præcis samme sted. Så den vil komme til at ligge herovre i hjørnet, og den skal vi ikke flytte på, når vi kommer over på scankorten. Jeg siger lige, at det her, det skal flytte til lag 2, og flytte. Den her ligger i lag 1, fordi den var lag 1, da vi startede. Og det kan vi se her, den ligger i lag 1, så den siger jeg annullerer til. Nu har vi lag 1 og 2. Det her, det bliver til lag 3. Flyt til lag 3 og flyt. Så skal vi have lavet, trækker lige det her lidt op. Gør det samme med den her. Så skal vi have lavet noget pynt. Og der vil jeg gå ind og sige, at den her, den var 80 gange 60. Så vil jeg trække 2 mm fra i siderne, det vil sige 76 gange 56 skal vi have lavet nogen på nu. Så jeg trækker en kasse, og bredden skulle være
60 minus 4, det vil sige 56. Højden den skulle være 80 minus 4, og det vil sige 76. Så kommer den til at ligge, og nu er der så snap på, så nu vil den lægge sig op, men ellers så vil der blive en lille tittekant her. Dem skal vi også bruge 2 af. Duplikere. Og så skal vi have en ryg. Ryggen holder jeg i de 80, eller i de 8 mm. Men højden, altså 8 mm her i bredden, og højden skal være 76. Det skal være det samme som de andre her i højden. Og så er vi faktisk færdige. Den her skal... Det er ikke grund til, at vi lavede med afstand her. Det var for at få det tal, vi skulle bruge til at lave vores kasse efter. Den her vil jo bare komme til at ligge og blive skåret for sig selv. Det vil den der også. Og de behøver jo ikke at ligge med afstand, når vi skal til at skære dem. Men jeg vil gruppere dem her, så de ikke flytter fra hinanden. Gruppere. Og så vil jeg sige, at den her gruppe, den ligger i lag 4. Flyt. Vi kan allerede nu vælge, om vi vil lægge dem hver for sig. Altså vi går over på en 30-30 måtte, og der kan vi jo så godt lægge dem på en gang. Jeg vil helt klart anbefale, at når I kommer over på scankonten, at I så duplikerer de her 2. Der er ingen grund til at gøre det her, fordi I skal alligevel slet og tænke sig, når I kommer over på scankonten, fordi I skal jo have lavet tegningen omkring her først, og så skal I have skåren i anden omgang rundt her. Så jeg vil sige, at den her den er klar til at blive gemt. Så jeg går i gem som. Jeg har lavet en mappe på mit skrivebord, der hedder omslag. Og det vil jeg så kalde selvfølgelig omslag. Og så alt. Fordi alle delene er der. Og det gemmer jeg. Så er der bare tilbage at smutte over på scankonten, og så vender jeg tilbage, når vi har fået det her skåren, så vi kan få det samlet. Efter at have været en tur omkring scankonten, er vi nu klar til at samle. Det vil sige, jeg har ikke nøjes med at være omkring scankonten, jeg har brugt mit scoreboard, men har du ikke et sådan, kan du jo godt skære de her papirer på scankonten. Jeg vil sige, at det går lidt hurtigere ved at skære dem på et scoreboard. Det jeg har gjort, det er, at jeg har taget 3 stykker A4 papir, altså kopipapir, skåret dem på 7 cm på den lange led og 5 cm på den brede led. Det giver sådan en stak papir her, som vi kan sætte ind i vores lille notesbog. Jeg tager lige et par klemmer og sætter på. Og så tager jeg min lim og giver det en ordentlig gang lim. Skal lige sikre mig, at det ser nogenlunde pænt ud. Gør det. Og så limer jeg ellers bare her. En ordentlig gang. Det her det kommer til at virke på samme måde som de her post-its, som regel gule, når man køber dem. Men her kan du så lige lave din egen post-it på lige præcis den størrelse, som du har brug for. Når jeg siger 5 gange 7 her, så er det fordi, det er det, der passer til målene på den notesblok, vi har lavet her. Laver du andre mål, jamen, så må du lige finde de mål også, der passer til den notesblok, du laver. Men der skal simpelthen ligge et tykt lag her ovenpå. Se, hvordan det skinner. Tykt lag lim, som bare skal have lov at tørre. Sørg for, at der er lim på det hele. Sådan, så får det lov at tørre.
lægger lige til side. Og jeg skal lige have en serviet og tørre fingre i. Så vi ikke får lim på, der hvor vi ikke skal have det. De her ting, de er så lige, der har været omkring scankorten. Jeg har fundet lidt bånd frem også til at bruge som lukkemekanisme på vores notesblok. Jeg har været i gang med at køre kanter, så vi ikke får de hvide kanter til. Der skulle gerne være en tilbage. Ja, her kan vi se forskellen på kanten, på om vi har givet den noget svært eller ej. Når det er sådan et lige stykke, så er den nemmeste måde at gøre det på, i stedet for at sidde og se, om man ikke laver noget ravage. Det gjorde den ikke. Den nemmeste måde at gøre det på, det er lige at køre den på kanten her, frem for at sidde med en børste. Det er selvfølgelig det nemmeste at gøre, når det ligesom her er på et lige stykke. Mere lim på fingrene, eller så er det et stykke, et stykke af vådservietten. Og så er der lige en kant tilbage her. Så ser vi ikke de hvide kanter. Jeg sagde jo, at man kunne bruge 2 stykker, hvis ens karton ikke var kraftig nok til at lave sådan en notesbog med, skal man ikke gå ud og købe noget, der er kraftigt. Så kunne man lime 2 stykker sammen til at lave selve grundomslaget, altså det stykke her. For mit vedkommende, så er det her kraftigt nok, og så skal jeg så bare have fundet de 2 største stykker. Det her, det var en af de store, og det var det her også. Så de her, de 2 mindste, dem lægger vi lige til side. De skal bruges indvendigt. Det samme gør sig gældende her. Der bruger vi også den mindste. Jeg har jo mine tegninger her, som jeg kan, eller mine streger, som jeg kan lægge op efter, som jo så gør, at jeg kan få det til at ligge lige. Jeg går lige helt ud til kanten, så den ikke kommer til at flappe. Og så lægger jeg den helt op til stregen. Og det skulle den være nu. Det er den rigtige størrelse. Og igen helt ud til kanten. Vi skal så også lige have den ryggen gjort fast. Og den lægger vi så ind i midten her. Det vi så skal nu, det er, at vi skal have bukket kanten ind. Og da vi jo har lagt den her på, så har vi jo den at bukke efter. Altså da vi har fået de her stykker på forsiden, så kan vi lige så fint bukke den her.
hvis uden forventet. Kommer lige ind igen. Jeg kan se, at jeg skulle lige have ladet den tørre lidt mere her i kanten. Men det er jo det der med, at man ikke har tid til at vente på tingene. Den har sluppet en lille smule her, kan I godt se. Jeg bruger dem simpelthen ind om for at stabilisere den. Her kunne vi så igen have lavet en half-cut scoreline i stedet for at have tegnet. Men vi skal også prøve nogle forskellige metoder. Vi skal ikke køre i det samme hele tiden. Og så skal vi lige have de her bukket. Så lige passe på at holde en lige kant her, sådan at den ikke bliver skæv. Altså I skal holde den lige kant her, mens I bukker. Og det samme skal vi have gjort over i den anden side. Hold en lige kant. Her og hernede. Så vi får den bukket. Så er vi ved at have lavet det meste af omslaget. Vi giver den lige noget lim herinde, så det holder bedre. Og jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men vi mangler syg i dag på grund af snestormen. Så indimellem vil jeg nok lige være kommet uden for skærmen, men det håber jeg, I tilgiver. Jeg har fundet noget bånd frem i lidt forskellige farver, som jeg lige skal have fundet ud af, hvad for en af dem jeg synes, at vi skal bruge nu. Den her, nej, den går ikke. Den lyserøde kunne godt bruges. Det kunne den hvide også. Og så har vi en sort her. Måske kunne det være meget godt med en kontrast i den sorte, så jeg tror, vi lægger dem her til side. Og hvad skal vi bruge her? Skal vi bruge noget, der ligner 20 cm? Deromkring, tænker jeg. Hellere lave dem lidt for store, fordi vi kan jo altid efterfølgende klippe af, når først vi har prøvet at binde sløjfen. Så hellere lidt for lang end lidt for kort. Så skal vi have lagt nogle på her, inden vi lægger indmaden i. Som kommer til at ligge herinde. Sådan her. Og sådan her. Der skal vi så lige have lagt vores sløjfe ind. Eller vores bindebånd. Er det jo ret lidt. Så se, hvad har vi der? Der har vi, passer det faktisk inden for de tern, så kan vi lægge den i midten af det tern der. Så den får lige noget lim.
Det man så kan gøre, det er at lægge den anden ovenpå. Giv den noget lim. Og så kan man lukke. Sørg for, at det er lige. Så får man en aftegning for, hvor den skal være. Den hopper nemlig ikke med af, men så har jeg i hvert fald aftegningen. Der. Så de kommer til at sidde over for hinanden. Vi skal lige have puttet de her stykker indeni. Og igen, godt ud til kanten, så det ikke kommer til at flappe. Der. Sådan en lille notesbog her, den kan jo bruges til mange ting. Det kan jo være, at den bare lige skal være med i en lille dametaske. Den kan også ligge i en håndarbejdskurv, hvor den lige kan bruges til at lave nogle noter. Man kan også skrive på forsiden af den, når man har lavet, eller ikke på forsiden, på det forreste blad af det, der skrives af. Der kunne man jo skrive en lille hilsen, en lille tillykkehilsen eller noget, som så den så kan bruges som et lille kort. Så igen, der er altid mange muligheder, der er ikke kun én. Og alt efter hvad farve man laver den i, jamen, så giver den jo, kører lige med fingeren her, fordi det er så smalt, så giver den jo et meget forskelligt udtryk. Skal være sikker på, at den kan lukke, så derfor er de her smallere. Den skal jo kunne lukke. Hvis nu man havde lavet det helt ud til, så ville man ikke kunne have lukket den sammen. Vi ser lige, hvordan den her, den har det. Den er stadigvæk noget våd i limen. Jeg ved ikke, om I kan se det på skærmen. Men den er i hvert fald for våd til, at vi må pille de her af. Så er det godt, at vi har leget tv-køkken og lavet en på forhånd. Og her jeg mener, at når man nu har sat den i, så kunne man jo godt skrive en lille tillykkehilsen, og så bruge den som et kort i stedet for. Jeg limer den på ved at lime den bagerste. Og sætter den på. Og lukker sammen. Og hvis den ikke skrider, så den kommer til at sidde skæv, får lige et tryk her. Og så er den jo egentlig klar. Skriv en lille hilsen. Husk at like og abonnere på vores kanal. Min håndskrift er der meget at ønske, men jeg håber, I kan læse det. Altså, vær venlig og hjælp os med at dele, like og ikke mindst abonnere på vores kanal. Men det var sådan set ordene herfra i dag. Det er ikke helt rigtigt. Vi skulle lige se, om den passede i længden her. Og så klipper vi dem lige i skrå. Sådan. Så
så har vi en lille fin notesblok her, lige til at tage med i en dametaske eller i strikkurven, hvad man nu har lyst til. Men det var ordene herfra i dag. Håber I kunne bruge vores lille film her, og vi ses nok en anden gang. Hej hej.